Hej, jeg hedder Anders Kofod. Jeg er biolog. Og jeg har været så heldig måske at blive inviteret af Greenpeace ud for at tjekke, hvordan bunden egentlig har det her i Isefjorden. Og nu siger jeg sådan heldig, fordi jeg har en mistanke om, at den ikke har det særlig godt. Jeg vælter mig ud. Altså det her hernede, det skulle jo være... Det skulle være vores Amazonas og vores Great Barrier Reef. Ikke? Det skulle være ålegræsenge, der lå og duede, proppet med liv og sugede CO2 og redde os alle sammen. Og så er det bare dødt. Der er ikke ålegræs, der er ingen skid. Der er ikke ålegræs. Når du ser ålegræs, så er det sådan små totter pakket ind i fittevøg, som desperat små klumper. Nej, ingenting. Den der næring, der er ikke nogen vej udenom det, det kommer fra vores landbrug. En lille smule fra spildevand, men det er altså fordi, vi har for meget landbrug i Danmark, at der er så meget næringsudslip til vores indre farvand, og det er derfor vores bund den dør. Det fede, det er jo, at løsningen er så uendelig nem. Vi skal stoppe den her udledning af kvælstof og fosfor. Problemer er noget lort, men problemer, der kan løses, de er jo sådan set herlige, og det her problem, det er til at løse, men det skal nok også til at komme i gang.